Jeg har kaldt denne prædiken for, hvad er en syvendedags adventist? Og hermed mener jeg, er vi blot en blandt mange kristne kirker, som forkynder frelsens budskab? Eller er der en helt speciel grund til, at vi eksisterer som et samfund? Og hvis der er, hvad er så grunden til det? Men inden vi går ind i dette studium, så lad os vende vores tanker til vor himmelske far. Vor himmelske far, tak, at vi kan samles her omkring dit ord på din sabbatsdag. Tak, far, for Bibelens budskab, som du har givet os, og fra det, vi skal studere i dag, den tid, vi lever i, om vi må forstå budskabet, som dit ord har. Far, vi beder om, at du vil være til stede ved din Helligånd, oversætte det, jeg har forberedt, sådan at det kan forstås for enhver, der lytter. Tak, far, vi må lægge det i dine hænder, i Jesu navn. Amen. I Åbenbaringsbogen kapitel 12 og den første del af vers 7, der læser vi: Og der blev krig i himlen. Det er vanskeligt at forstå, at der i et fuldendt univers kunne opstå krig mellem skaberen og det, han havde skabt. Men Bibelen beretter, at den mest intelligente af alle skabte væsener, Lucifer, på uforklarlig vis fik det ønske at være gudlig. Denne krig, den blev ikke udkæmpet med tanks og kanoner, men det var en krig med ord, hvor Guds karakter blev anfægtet. Alt, hvad der var muligt, blev forsøgt for at genskabe harmonien i himlen. Men Lucifer ville ikke bøje sig, og oprøret var en realitet. Lucifer havde nu forvandlet sig til Satan, til Guds modstander. Hidtil havde han været lysbæreren, ham, der værnede om Guds lov, men nu var han blevet Guds modstander. Satans anklage var dengang og er stadig, at Gud holder noget tilbage fra sine skabninger, som begrænser deres frihed. At Guds lov ikke kan holdes. At Guds lov er et trælleåg. Med andre ord så anklagede Satan skaberen for at være en egoistisk, egenrådig diktator, som kun havde sine egne interesser for øje på bekostning af sine skabningers frihed. Den almægtige Gud kunne have fjernet Satan med et åndepust fra universet, men så var anklagen ikke blevet modbevist, og derfor havde Gud i realiteten kun en mulighed, at lade det komme an på en prøve. Dette kom til at finde sted på jorden, og Satan vandt første runde, da han fristede Adam og Eva til at synde. Derefter, som noget af det første, gav Gud løftet om, at han ville sende en frelser gennem kvindens sæd, som skulle knuse slangens hoved, som er Satan selv. Dette løfte, som vi finder i 1. Mosebog 3:15, dette løfte blev indfriet på korset. Det var på korset, at frelsen blev sikret for enhver, som vil gå ind på Guds betingelser, som er frelse af nåde ved tro. Guds betingelser har altid været og er stadig frelse af nåde ved tro. Hvor mange syvendedags adventister var til stede ved korset? Det er let at svare. Der var ingen. Gud klarede det uden en eneste syvendedags adventist. Da Jesu efterfølger var samlet på pinsedagen og blev givet kraft fra det høje, hvor mange syvendedags adventister var da til stede? Igen, der var ingen. Det klarede Gud også uden en eneste syvendedags adventist. Da Martin Luther for snart 499 år siden hamrede sine 95 teser op på kirkedøren i Wittenberg. Hvor mange syvendedags adventister var da til stede? Igen er svaret det samme. Der var ingen. Det Luther lærte var en videreførelse af det, som blandt andet valdenserne, John Wycliffe
og Johan Hus havde kæmpet for, og alt dette klarede Gud uden en eneste syvendedags adventist. Når Gud havde klaret sig uden syvendedags adventister i århundreder, ja, næsten i årtusinder, hvordan kom vores pionerer til den forståelse, at dette ændrede sig i 1800-tallet? Det var profetien i Daniels bog, kapitel 8, vers 13 og 14, som førte William Miller til forventningen af, at Jesu genkomst var lige forestående. Og Daniel 8 og vers 13, der læser vi. Så hørte jeg en af de hellige tale. En anden af de hellige spurgte ham, der talte, hvor længe gælder synet om det daglige offer og den ødelæggende forbrydelse og om helligdommen og det herlige land, der overgives til nedtrampning. Her i kapitel 8 får Daniel et syn, som rækker helt frem til slutningen af den krig, der begyndte i himlen og som blev videreført på jorden. Og i dette syn hører Daniel en samtale mellem to hellige væsener, hvor den ene spørger den anden, hvor længe vil Satan få lov til at stå som vinder i sin anklage af, at Guds lov er uretfærdig og ikke kan holdes? Det er i princippet det, vers 13 handler om. Hvor længe skal det vare, før Guds retfærdighed bliver bevist? I synet får den spørgende engel følgende svar, vers 14. 2300 aftener og morgener, derefter skal helligdommen få sin ret tilbage. Dette vers fortæller, at der bliver en slutning på striden mellem Gud og Satan, at helligdommen, at Guds trone vil komme til sin ret igen, eller som den engelske King James udgave af Bibelen siger det, at helligdommen vil blive renset. Dette forstod William Miller til at være Jesu genkomst. Det var den almindelige forståelse på hans tid, og da Miller kom frem til, at de 2300 dage sluttede den 22. oktober 1844, så var hans helt naturlige konklusion, at det var dagen, hvor Jesus ville komme tilbage for at hente sine trofaste børn. Dagen kom, og dagen gik, uden at der skete nogen ændring her på jorden. Skuffelsen var enorm blandt de adventroende, nu kendt som adventister. Efter skuffelsen var der kun nogle få håndfulde adventister, som holdt fast på Millers udregning af de 23. aften og morgener, som førte ned til den 22. oktober 1844. Disse søgte videre i Bibelen for at forstå, hvad der var sket denne dag, og heriblandt Hiram Edson. Gud viste ham i et syn, at i den virkelige helligdom i himlen, Hebræerbrevet kapitel 8, vers 2, siger det sådan, som Herren selv og ikke noget menneske har rejst. Gud viste Hiram Edson i et syn, at i den virkelige helligdom i himlen, der var Jesus, vor ypperste præst, begyndt sin tjeneste i det allerhelligste og så kendt som den store forsoningsdag, som i den jordiske tjeneste foregik en dag om året, dagen, hvor helligdommen blev renset for alle de synder, der i årets løb ved bekendelse og tro var blevet overført til helligdommen. Det var, hvad der skete den 22. oktober 1844. En helt ny forståelse af, at der er en tjeneste i den himmelske helligdom, var blevet født. I alle vores øvrige trospunkter står vi på skuldrene af vores andre medkristne trospunkter som lydighed, nåde, troens dåb, hellighed, at de døde sover, sabbaten. Alle disse trospunkter var kendt og lært af forskellige kristne menigheder, inden syvendedags adventistmenigheden kom på banen. Men læren om den himmelske helligdom og Jesu tjeneste der er helt unikt for vort samfund.
Omkring år 1800, det markerede begyndelsen på endens tid. Den tid, hvor den lukkede del af Daniels bog skulle blive åbnet, ifølge Daniel kapitel 12 og vers 4. Og den lukkede del af Daniels bog, det var dele af kapitel 8, så kapitel 9, 10, 11 og 12. Det var netop, hvad der skete, hvor Daniels bog sammen med Åbenbaringens bog blev genstand for intense studier. Hvor pionerer kom ret hurtigt efter skuffelsen i 1844 til en dybere forståelse af Åbenbaringens bog kapitel 14, hvor vi finder de tre englebudskaber i versene 6-12. Men inden disse vers er der beskrevet en helt speciel gruppe af mennesker, Åbenbaringen 14, vers 1-5. Inden jeg læser disse vers, vil jeg sige et par ord om kapitelinddeling i Bibelen. Bibelen er ikke skrevet inddelt i kapitler og vers. Det er tilføjet senere, og det er meget, meget praktisk. Men det er ikke altid, at bibeloversætterne har ramt helt rigtigt i inddelingen af kapitler i forhold til tekstens flow af tanker. For eksempel Åbenbaringen kapitel 7. Jeg har i adskillige år undret mig over, hvorfor Åbenbaringen kapitel 7 kommer umiddelbart efter åbningen af det sjette sejl og inden åbningen af det syvende sejl. Indtil jeg i en prædiken blev gjort opmærksom på, at sammenhængen med den sidste sætning i kapitel 6, hvem kan der bestå, og så hele kapitel 7, hvordan der er en sammenhængning mellem den sidste sætning i kapitel 6, hvem kan der bestå, og så hele kapitel 7. Det sjette sejl fører os fra 1844 og ned til tiden umiddelbart før Jesu genkomst, hvor de ugudelige vil ønske, at bjerge og klipper skal skjule dem. Det er et udtryk for de frygtelige ting, der vil ske i naturen og mennesker imellem umiddelbart inden Jesu genkomst. Og verset slutter med spørgsmålet, hvem kan der bestå? Dette spørgsmål bliver besvaret i kapitel 7, som er en beskrivelse af en helt speciel gruppe mennesker, kaldet de 144.000. Denne gruppe har modtaget Guds sejl på deres pander, det vil sige i deres sind. Disse mennesker kan bestå under de forfærdelige begivenheder, som vil overgå verden. Der siges, at de kommer fra Israels 12 stammer. Disse stammer findes ikke i dag, og derfor fortæller det mig, at selve tallet, de 144.000, selve tallet er symbolisk, men se, denne gruppe af mennesker, den er virkelig nok. Når vi undersøger indholdet i kapitel 7, så giver det mening, når vi ser det som et svar på spørgsmålet, hvem kan da bestå? Det kan alle dem, der har modtaget Guds sejl på deres pander. Og det vil sige, at det sjette sejl, som begynder i kapitel 6 og vers 12, det slutter i kapitel 7 og vers 17. Og derefter åbnes det syvende sejl i kapitel 8 og vers 1, som er Jesu bogstavelige genkomst. I Åbenbaringen 14, vers 1-5, har vi omtalt den samme gruppe på 144.000. Her er sket det samme med kapitelinddelingen som i kapitel 6 og 7. Den sidste del af kapitel 13, versene 11-18, beskriver det tohornede dyr, der kommer op af jorden, som er USA. Det vil lave et billede af det første dyr, den katolske kirke, og få alle til at tilbede det første dyr, og alle, der ikke vil tilbede det første dyr ved at tage dets mærke på sin højre hånd eller pande, vil blive dræbt. Her bliver ikke stillet spørgsmålet, hvem kan da bestå? Men det er helt indlysende, at for dem, der nægter at tage dyrs mærke, at de vil komme til at stå
over for valget mellem enten at tilbede dyret ved at tage dets mærke eller at dø. Og derfor læser vi i vers 18, her kræves der visdom. Visdom til at vælge Gud først. Og så har vi beskrivelsen i Åbenbaring 14, vers 1-5, hvad der sker med de mennesker, der sætter Gud først, uanset hvad verden forlanger. Det vil sige, at beskrivelsen af det tohornede dyr, der begynder i Åbenbaring 13, vers 11, slutter i kapitel 14, vers 5. Det er en enhed, som hører sammen for at forstå, hvad der sker dem, der ikke tager dyrets mærke på sin pande eller hånd. Og derefter kommer så de tre englebudskaber. Vore pionerer kom ret hurtigt efter skuffelsen i 1844 til en dybere forståelse af Åbenbaring 14, hvor vi finder de tre englebudskaber i versene 6-12. Men inden disse vers er der beskrevet en helt speciel gruppe mennesker, kapitel 14, vers 1-5, hvor vi læser. Jeg så, se, lammet stod på Sions bjerg, og hos det stod 144.000, som havde dets navn og dets faders navn skrevet på deres pander. Og jeg hørte en lyd fra himlen, som lyden af vældige vande og som lyden af voldsom torden, og den lyd, jeg hørte, lød som harpespillere, der slår deres harper. Og de synger en ny sang foran tronen og de fire levende væsner og de 24 ældste, og den sang kunne ingen lære undtagen de 144.000, som er købt fri af jorden. Det er dem, der ikke har sølet sig til med kvinder, men er jomfruelige. De følger lammet, hvor det går. De er købt fri fra menneskene som en førstegrøde for Gud og lammet, og der fandtes ikke løgn i deres mund. De er uden fejl. Denne gruppe mennesker, de 144.000, er en del af den frelste menneskehed, men de har gennemgået en helt speciel erfaring med Gud, mens de levede her på jorden som vidner for Gud. For vi læste, der fandtes ikke løgn i deres mund, de er uden fejl. Det er en beskrivelse af, hvordan de levede som Guds børn på denne jord. Deres liv, denne gruppe af mennesker, deres liv har modbevist Satans påstand om, at Guds lov er uretfærdig og ikke kan holdes. Igennem de 144.000 er Guds karakter blevet retfærdiggjort over for hele universet. Satans anklager mod Gud er blevet modbevist, og Satan står afsløret som en bedrager. Og det er her syvendedags adventistbevægelsen har sin berettigelse. Jesus købte retten til at frelse på korset, uden at nogen dengang forstod den dybere betydning, for Gud kunne forklare det senere, og det er blevet gjort i snart 2.000 år. Jesus begyndte sin ypperste præstelige tjeneste i det allerhelligste i den himmelske helligdom, uden at nogen vidste det og forstod betydningen af det. For Gud kunne forklare det senere, og det blev gjort i omkring 170 år. Men læg mærke til det. Men Jesus kan ikke afslutte sin tjeneste i det allerhelligste i den himmelske helligdom, før han har forklaret, hvad det betyder. Tænk over, Jesus kan ikke afslutte sin tjeneste i det allerhelligste i den himmelske helligdom, før han har forklaret, hvad det betyder. Og jeg er glad for, at du spørger, hvorfor. Fordi når Jesus som menneskehedens ypperste præst ophører med sin tjeneste i det allerhelligste, så ophører muligheden samtidig for at få synd tilgivet. På det tidspunkt vil hvert eneste menneskes evige skæbne være afgjort, enten til evigt liv eller til evig fortabelse. Og det vil sige, at frelsens mulighed, altså det at modtage Jesus som frelser,
hvis man ikke allerede har gjort det. At denne mulighed forsvinder i det øjeblik, hvor Jesus ophører med sin tjeneste i det allerhelligste i den himmelske helligdom. Derefter er situationen låst fast for hvert enkelt menneske. Da Gud er kærlighed, som er noget helt andet end hvad vi er, for du og jeg, vi kan vise kærlighed, men Gud er kærlighed. Derfor kan Gud ikke afslutte frelsesværket uden først at have givet en sidste advarsel til hele menneskeheden. Og denne gang er det nødvendigt, at Gud forklarer konsekvensen af, at Jesus ophører med sin tjeneste i det allerhelligste, før det sker, for bagefter er det uigenkaldeligt for sent for dem, der ikke har fået deres synd tilgivet. I bogen Mod en bedre fremtid, i kapitlet i det allerhelligste på side 345 og 46, der læser vi følgende. De mennesker, der lever på jorden, når Kristi midlergerning ophører i den himmelske helligdom, skal stå for en hellig Guds åsyn uden en mellemmand. Deres klæder skal være pletfrie og deres karakter renset med bestænkelsens blod. Ved Guds nåde og deres egne ihærdige bestræbelser skal de sejre i kampen mod det onde. Mens den undersøgende domshandling finder sted i himlen, det var det, der begyndte i 1844. Mens den undersøgende domshandling finder sted i himlen, og de angrendes synder bliver fjernet fra helligdommen, skal der foregå en speciel renselse og afståelse af synd hos Guds folk på jorden. Dette fremgår tydeligt af de budskaber, der omtales i Åbenbaringen kapitel 14, citat slut. Derfor, og alene derfor, har Gud kaldet vores samfund med den helt unikke opgave at berede et folk, som beskrevet i Åbenbaringen 14 og vers 5. Og der fandtes ikke løgn i deres mund, de er uden fejl. Et folk, der kan stå over for en hellig Guds ansigt uden en mellemmand i trængselstiden. Den tid, der følger lige efter, at nådens dør er lukket, hvor alle levende sag er blevet afgjort, enten til evigt liv eller til evig fortabelse. Og det, der sker, når Jesus udtaler ordene i Åbenbaring 22 og vers 11, lad den, der øver uret, stadig øve uret, den, der er tilsølet, stadig søle sig til, den retfærdige stadig øve retfærdighed, og den, der er hellig, stadig helliges. Når nådens dør er lukket, er der ingen, der kan skifte side. I virkeligheden sker der det samme, når nådens dør lukker, som der sker, når et menneske dør. For der er ikke mulighed for omvendelse efter døden. Nu sker det samme for alle levende mennesker. Fordi hvert enkelt levende menneskes sag er blevet undersøgt og afgjort til liv eller død, og der er ingen appelmulighed. Men så længe der er liv, og så længe nådens dør står åben, og det gør den i dag, så længe nådens dør står åben, er evig frelse en mulighed for et hvert menneske, men derefter er situationen låst fast. Lige efter at Johannes ser de 144.000 frelste på Sions bjerg, så ser han tre engle, det vil sige tre budskaber, der bliver forkyndt over hele jorden. Det er disse budskaber, der skal få mennesker til at tage stilling til, hvor de vil tilbringe evigheden. Både evigt liv og evig fortabelse er et valg, som hvert enkelt menneske foretager. Hvorfor kaldte Gud Israel som en nation? Jo, de skulle være som et fyrtårn, der med sit lys leder et skib sikkert i havn. Det var ikke blot jøderne som Guds folk, men det var hele menneskeheden, der igennem jødefolket skulle blive oplyst og tiltrukket af det guddommelige lys.
Desværre lykkedes det ikke for jødefolket at holde fokus på deres mission, for vi læser i Johannes evangeliet kapitel 1 og vers 11 disse sørgelige ord. Han, og det er så Jesus, kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham, fordi denne verdens Gud havde forblindet deres øjne. Hvorfor har Gud oprejst syvende dags adventistmenigheden? Af nøjagtigt den samme grund, som Gud oprejste jødefolket, for at vort lys skal skinne som et fyrtårn, inden nådens dør lukker. Og så kommer spørgsmålet, er vi som en menighed, som en kirke, Guds fyrtårn? Med andre ord, er vi som Guds restmenighed på rette spor, eller, og det er næsten ubærligt at tænke tanken til ende, eller er historien med jødefolket ved at gentage sig for os som et kirkesamfund? Satan ved, at når Guds restmenighed får fokuseret på, hvad deres egentlige opgave er, at så er hans dage talte. Derfor er hans angreb specielt rettet mod syvende dags adventistmenigheden, som beskrevet i Åbenbaring kapitel 12 og vers 17, og dragen, som jo er Satan, rasede mod kvinden, der er Guds menighed, og gik hen for at føre krig mod hendes øvrige børn. Og hendes øvrige børn har dette kendetegn, som holder fast ved Guds bud og ved Jesu vidnesbyrd. Og Jesu vidnesbyrd er i kapitel 19 og vers 10 forklaret som den profetiske gave, som Herren har betroet syvende dags adventistmenigheden. Alt tyder på, at vi er midt i den rystelse, som Ellen White fortæller, der vil komme indefra i menigheden, også kaldet Omega-frafaldet. De angreb, som det lykkedes Satan at føre inde fra menigheden, er meget, meget vanskeligere at opdage og bekæmpe, end de angreb, for eksempel forfølgelser, som vil blive påført os udefra. Men samtidig er vi blevet fortalt gennem profetiens ånd, at selvom menigheden ser ud, som om den vil falde, så vil menigheden gå styrket ud af denne rystelse og være klar til at være Guds fyrtårn. Og det er et dejligt løfte, som vi altid må have for øje. Vores specielle marchordre finder vi beskrevet i Åbenbaringen 14, vers 6-12. Om dette budskab, der siger Ellen White i vidnesbyrdene bind 9 og side 19, syvende dags adventisterne er på en særlig måde sat i verden som vægtere og lysbærere. De er blevet betroet den sidste advarsel til en fortabt verden. Der skinner et vidunderligt lys fra Guds ord på dem. De har fået tildelt den mest højtidelige gerning, og så er der en bindestreg, at forkynde den første, anden og tredje engels budskaber. Der er intet andet arbejde af så stor vigtighed. De må ikke tillade noget at distrahere dem. Citat slut. Jeg ved ikke, kan det siges mere direkte? Og så kommer vi til disse tre budskaber. Den første engels budskab lyder Åbenbaring 14, vers 6 og 7. Jeg så endnu en engel flyve midt op under himlen. Den havde et evigt evangelium at forkynde for dem, der bor på jorden, for alle folkeslag og stammer, tungemål og folk. Og englen sagde med høj røst, frygt Gud og giv ham ære, for timen er kommet, da han dømmer. Tilbed ham, som har skabt himmel og jord og hav og kilder. Dette budskab er det mest enkle og det letteste at forkynde af de tre budskaber. Det evige evangelium har lydt i tusinder af år. I det gamle testamente, frelst af nåde ved tro på den lovede frelser, den lovede Messias. I det nye testamente, frelst af nåde ved tro på Jesu fortjeneste på korset. Dette evangelium har sine rødder helt tilbage til 1. Mosebog 3:15, at kvindens sæd en dag skal knuse slangens hoved.
Men den første engels budskab siger også, og læg mærke til det, ud over det evige evangelium, så siger den første engels budskab også, at dommens time er begyndt. Det tidspunkt, hvor Jesus begyndte sin tjeneste i det allerhelligste i 1844. Først fra dette tidspunkt blev hele den første engels budskab aktuelt og er samtidig et kald til at ære Gud, blandt andet ved at tilbede ham som skaber på den dag, han har valgt til tilbedelse, sabbatsdagen. Den anden engels budskab, vers 8. Og en anden engel fulgte efter og sagde, faldet, ja faldet er det store Babylon, som skænket op for alle folkeslagene af sin utugts harmes vin. Og den tredje engels budskab, vers 9-11. Hvis nogen tilbeder dyret og dets billede og sætter dets mærke på sin pande eller hånd, skal han også drikke Guds harmes vin, skænket ufortyndet i hans vredes bæger, og han skal pines ild og svovl for øjnene af de hellige engle og lammet. Og røgen fra deres pinsler stiger op i evighedernes evigheder, og de har ingen hvile, hverken dag eller nat, de, der tilbeder dyret og dets billede, eller tager dets navn som mærke. Disse to budskaber, den anden og den tredje engels budskaber, er kontroversielle budskaber. Og hermed mener jeg, at vi kan ikke forkynde den anden og den tredje engels budskab og så samtidig være politisk korrekte. Vi kan ikke forkynde den anden og tredje engels budskab og så på samme tid være politisk korrekt. Vi er nødt til at vælge mellem at være tro mod Guds ord eller også at være politisk korrekt. I realiteten er det samme som at vælge mellem liv og død. Så valget burde ikke være så svært. Men hvorfor er det alligevel så svært? Det er ikke vanskeligt med skriftens ord at vise, hvad Babylon står for, eller at vise, hvem dyret er. Et studium i Daniel kapitel 7, 8 og 9 og Åbenbaring kapitel 13 og kapitel 17 vil uden for enhver tvivl afsløre, at Babylon i den anden engels budskab og dyret i den tredje engels budskab er en og samme magt, den romersk-katolske kirke. Og bemærk her, hvis du ikke kan huske andet af denne prædiken, så prøv at huske det, jeg nu siger. For her tales om et system. Der tales ikke om personer. Der tales ikke om den enkelte katolik. Men der tales om selve systemet, der er Guds modstander. Det er min dybeste overbevisning, at der er millioner af trofaste katolikker, som er Guds børn. Og det er blandt andet til dem, at Gud har dette budskab, drag ud fra hende, mit folk. I Johannes evangelie 3 og vers 16, der ser vi, hvilket ønske Gud har for hvert eneste menneske. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Så stor er Guds kærlighed, at han giver en sidste advarsel til sit folk, der befinder sig i Babylon, til dem, som uden at vide det tilbeder dyret, for at kalde dem ud, inden det for altid er for sent. Og det er essensen af den anden og tredje engels budskab. Den romersk-katolske kirke er det system, som Paulus forudsiger vil komme i 2. Thessalonikerbrevet kapitel 2 og vers 3 og 4. Lad ingen på nogen måde forlede jer. Først skal nemlig frafaldet komme og lovløshedens menneske åbenbares. Fortabelsens søn, modstanderen, der ophøjer sig over alt, hvad der hedder Gud og helligdom,
så at han sætter sig i Guds tempel og udgiver sig selv for at være Gud. Med andre ord, så er systemet den romersk-katolske kirke med paven som overhoved, det er dette system, der er det store antikristelige system, som vil forføre hele verden. For vi læser i Åbenbaringen 13 og vers 3, et af dets hoveder var som dødeligt såret, men dets banesår blev lægt, og så læser vi videre, at hele jorden fulgte dyret med undren. Hele jorden fulgte dyret med undren. Og det er det, der sker i dag. Selv i de protestantiske kirker, de har kastet håndklædet i ringen og opgivet at protestere, og dermed er de blevet en del af Babylon. Og bemærk her, en antikrist er ikke kun nogen, som er imod Kristus. Det er det også. Men det betyder samtidig at sætte sig i stedet for Kristus. Og det er netop det, den romersk-katolske kirke gør krav på, at være Guds søns stedfortræder med magt til at ændre tider og lov. Dette er ikke nyt lys, som 7. dags adventistmenigheden er kommet frem til. Nej, alle reformatoriske bevægelser, helt tilbage til valdenserne, har sagt det samme. Indtil for en 20-25 år siden forkyndte næsten alle protestantiske bevægelser, at den katolske kirke var den store antikrist. Men sådan er det ikke længere. Nu er vi 7. dags adventistmenigheden. Nu er vi stort set alene om denne forkyndelse. Og der er noget, der er endnu mere tankevækkende. For der er store kræfter i gang indefra i 7. dags adventistmenigheden for at få os til at undlade at forkynde denne sandhed. Jo, Satan er allerede i gang med at angribe os indefra. I foråret 2014 blev der i den menighed, hvor jeg almindeligvis kommer, og hvor vi talte om kaldet til at drage ud af Babylon, der blev sagt af en af lederne i menigheden. Vi har ikke en eller to forstandere, men vi har en ledergruppe. Og en af lederne sagde på spørgsmålet om at drage ud fra Babylon, sagde følgende, hvor skal vi drage hen? For mig et mærkeligt spørgsmål, som vidner om en besynderlig forståelse af den anden engels budskab. For 7. dags adventistmenighed er ikke Babylon. Men vi er blevet kaldet til at give denne advarsel til vores kristne brødre og søstre. Og som opfølgning på denne del af sabbatskolen, der sagde dagens prædikant, vi skal ikke sætte mærkater på folk. Og det er rigtigt, for det skal vi lade folk selv gøre. Men vi skal forkynde, hvad Guds ord befaler os. Så vil vores kristne trosfæller selv sætte et mærkat. Enten vil de modtage Guds segl, eller de vil tage dyrs mærke. I foråret i samme år, der havde vi en temasabbat med en i Danmark meget kendt taler. Han underviser nu vores unge på Newport College, og emnet var vores SDA-rødder samt, hvor er vi på vej hen? Her kom vi også ind på spørgsmålet, at Babylon er faldet. Og i den forbindelse sagde dagens taler, og det er et citat. Jeg kan ikke udstå, når vi kalder andre kristne for Babylon. Jeg kan ikke udstå, når vi kalder andre kristne for Babylon. Med andre ord, det skal vi ikke forkynde. Bemærk her, at enkeltpersoner er ikke Babylon, for Babylon er et system, men i Babylon befinder der sig stadig Guds folk, som skal kaldes ud. Og det har Gud kaldet 7. dags adventistmenigheden til. Vi skal heller ikke stille os op som dommer over, hvem der bliver frelst eller ikke frelst. Det er alene Guds afgørelse, men vi er kaldet
til at forkynde, hvad der er sandt, uanset om det er politisk korrekt eller ej. Og jeg vil gentage citatet fra vidnesbyrden Ben 9 og side 19. Syvendedagsadventisterne er på en særlig måde sat i verden som vægtere og lysbærere. De er blevet betroet den sidste advarsel til en fortabt verden. Der skinner et vidunderligt lys fra Guds ord på dem. De har fået tildelt den mest højtidelige gerning, og så kommer der en bindestreg. At forkynde den første, anden og tredje engels budskaber. Der er intet andet arbejde af så stor vigtighed. De må ikke tillade noget at distrahere dem. Citat slut. Det er dette budskab, der vil få Guds folk, som stadig befinder sig i Babylon, til at drage ud fra Babylon, mens det er tid, og det vil sige, inden nådens dør lukker. Derfor, og alene derfor, har Gud oprejst syvendedags adventistmenigheden. Og så kommer et naturligt spørgsmål. Er vi som enkeltpersoner og som et kirkesamfund lydige over for Guds befaling? Det er et spørgsmål, som vi bør stille os selv og tage ved lære af det svar, vi får. Jeg har kaldt denne prædiken for, hvad er en syvendedags adventist? Og der kan gives adskillige svar på det. Men jeg vil tage tre ting frem, som det er nødvendigt for, at vi kan være berettiget til at bære dette navn. Og det indbefatter blandt andet, at vi tror, at den syvende dag sabbaten er den dag, som Gud har valgt til at tilbede ham. Det indbefatter blandt andet, at vi tror, at Jesu genkomst er meget nær. Det ligger i vores navn. Det indbefatter blandt andet, at vi tror, at Gud har kaldet os som en kirke til at forkynde de tre englebudskaber i Åbenbaringen 14, højt og tydeligt. En forkyndelse, som vil kalde Guds folk ud fra Babylon, inden nådens dør lukker. Drag ud fra hende, mit folk. Det er Guds budskab til vor tid. Ben Carson, en i USA kendt syvendedags adventist kirurg, holdt en andagt hos præsident Obama. Jeg har forstået, at præsidenten indimellem holder sig det en frokostmøde med inviterede personer, og han bad her Ben Carson om at slutte med en lille andagt. Og hvor Ben Carson blandt andet fortalte denne historie, om den er virkelig eller opdigtet, det ved jeg ikke, men pointen er meget nem at fange. Og historien går som følger. En velhavende forretningsmand sendte to meget kostbare talende papegøjer til sin gamle mors 80-års fødselsdag. Han kunne ikke selv være til stede, han var på forretningsrejse, så han sendte to meget kostbare talende papegøjer til sin gamle mors 80-års fødselsdag, og de var kostbare. De kostede 35.000 kroner per styk. Nogle dage senere ringede han og spurgte, om hun syntes om fuglene. Åh ja, de smagte dejligt, og med forfærdelse i stemmen så udbrød han: mor, har du spist dem? Ja, de smagte herligt. Jamen mor, de kunne tale. Hvortil moderen tørt svarede: hvorfor sagde de ikke noget? Hvorfor sagde de ikke noget? Gud har givet os, dig og mig, talens gave. Gud har givet os, dig og mig, et unikt budskab. Vil vi forkynde det? Eller? Og så må du selv drage konklusionen ud fra denne lille beretning. Jeg vil slutte med ordene i Galaterbrevet kapitel 4, vers 16, hvor Paulus skriver: er jeg blevet jeres fjende ved at sige jeres sandheden? Kære venner, denne prædiken er sandhed for vor tid. Jeg er kommet her som jeres ven
og jeg håber og tror, at jeg kan tage herfra som jeres ven. Amen. Lad os takke Gud. Vor almægtige himmelske far, tak for den forret, at vi må kalde dig vor far og Jesus vor bror. Far, vi beder om noget til at forstå dette vigtige budskab, som vi har lyttet til her. At du har et folk i Babylon, som du har så stor kærlighed til, at du sender budskabet igennem andre mennesker, at det er tid at drage ud. Far, hjælp os at forstå, hvad dette betyder. Hjælp os at forstå, at din omsorg er så stor for hvert enkelt menneske, og at Jesus blev på korset, fordi han havde det enkelte menneske i tanke. For vi beder om noget til at leve sådan i tiden, der kommer, så vi ærer dig på alle måder og forkynder det, som du har befalet os. Vi beder, far, og takker i Jesu navn. Amen.